Hos Fynbus holder vi nøje øje med, hvor mange der er med i busserne. Og du kan nu via rejseplanen se, om der er god plads i netop den bus, du skal med. Lav en søgning i rejseplanen med fra- og til-destinationer. I listen over rejseforslag vælger du den ønskede afgang. Hvis du vælger en afgang, hvor bussen allerede er ude på ruten, fortæller rejseplanen dig, om der er god plads i bussen. En eller to mænd betyder, at der enten er rigtig god eller god plads i bussen. Får du vist tre mænd, kan du overveje at tage en anden afgang, hvor der er bedre plads. Vi ønsker dig god tur.